Så Mads Ibæk er lige blevet Danmarksmester, og Julie blev nummer 2. Så sølv og guld. Og Arn, hvor er du? Arn, du fik bronze. Der var du. Det var godt. Ikke at forglemme. Det er det sidste, vi viser i dag. Her fra Vivis Danseskole i Herlev. 1,5 minut. Treat them like jack boys, catch you slipping the slam. Love and killing for the sins. That's my profession, that's my